Ja, goddag. Du taler med Kenneth Bæk. Det var lige dig, jeg skulle have fat i, så det var godt vigtigt. Du har sendt mig en mail i dag. Jeg har faktisk fået svar på en aktindsigt. Og jeg har lidt spørgsmål, fordi jeg er ikke helt sikker på, at jeg har forstået, hvad det er, jeg har modtaget. Jeg har bedt om dokumenter, hvor i Kearsarge den indgår. Det er den her, den her flåde her, der sejler nord om Bornholm. Ja. Den når den engelske kanal på det tidspunkt, hvor det er Nordstrøm, den springer. Den har jo haft en helikopterflyvning lige rundt i området, lidt nordfor. Jeg kan se det, du har svaret til mig, eller det, du har svaret. Der kan jeg se, det er noget, der handler omkring Nordstrøm og så videre. Jeg kan se, der også er et arknummer. Der står blandt andet i det der arknummer, så står der FN, New York, Ukraine, Rusland, Sikkerhedsrådet drøfter ulovlig russisk annektering og så mangler der noget tekst, kan jeg se. Der skulle gerne stå og lægge en russiske rørledning. Okay, det er så fordi, det står længere nede under. Igen. Ja, okay, det er mig, det var fordi, jeg så det toppen der. Godt. Men jeg synes jo ikke, Kearsarge, den er nævnt overhovedet i det, du har set. Der er en grund til, at jeg har taget det med. Altså det her det er det, vi har fundet, der var omfattet af din akut. Og det her har vi taget med, fordi du søgte om aktindsigt i de skibe, du nævner, eller amerikanske helikoptere i forbindelse med Østersøen. Og det vi fandt her, der står der, det er nede på den sidste side, ikke? Ja. Sådan 5. Det bagtæppe fik Rusland som den første ord om meddelte bla bla bla, så kommer man ned til punkt 2, at NATO havde gennemført flyvelser i farvandet omkring Bornholm for at sætte bemanding. Ja. Undervandsfarser og så videre, og så står der til sidst og at skibet helikopter. Ja. Og så tænkte vi, der står noget med en helikopter der. Okay. Så det er grunden til, at vi synes, det var omfattet. Okay, fordi det er jo sådan, og det er måske noget, der undrer mig en lille smule. Der sejler en, Danmark har ansvaret for det her farvand her, og der sejler en amerikansk flådefartøj igennem i dagen inden, altså i timerne inden det her, det eksploderer. Den er jo inden for de næste 24 timer er den i den engelske kanal, da rørledningen eksploderer. Så den har været forbi området med helikopteren samme dag, som det eksploderer. Og så er det undrer mig lidt, at der ikke er nogen, der har rakt ud til dem, der sidder på skibet og har haft en helikopter i området og spurgt dem, har I observeret noget? Har I for eksempel set en ukrainsk, en tysk lejet båd, du ved, med ukrainer på, altså du ved, der har sejlet rundt i farvandet, som jo man har påstået i Der Spiegel, ikke? Nej, men det ville jo undre mig, hvis det var, at den danske stat, og det vil sige, det vil ikke bare undre mig, det vil være højst besynderligt, hvis den danske stat ikke på noget tidspunkt har spurgt de parter, der har ligget ude i området, hvad har I observeret? Og i og med, at den her Kearsarge flåde her og en helikopter derfra har fløjet i området samme dag det sker, så er det jo meget naturligt, når man laver sin efterforskning, at man spørger ad, hvad har eventuelle vidner set? Og det undrer mig bare, at man fra Justitsministeriets side af siger, at det overhovedet ikke eksisterer. Fra Forsvarsministeriets side af begynder man at snakke om droner, og siger, at de har ingenting overhovedet heller. Udenrigsministeriet, de har også meldt tilbage, de kender intet til den her Kearsarge overhovedet. Og Statsministeriet nu har heller åbenbart ingen informationer omkring, at der er sejlet det her flådefartøj igennem. Om ikke andet, så må det jo være registreret et eller andet sted i vores system, at vi har haft det her skib passerende igennem vores farvand. Ja, det har du da ret til at undre dig over. Jeg har bare behandlet i gang til eksempel, så jeg kan ikke svare på alle dine spørgsmål der. Når du slår Kearsarge op i jeres system, så får du ingenting overhovedet. Jeg har fundet det, som har fået udleveret her. Det er bare for at være sikker. Når du søger på Kearsarge, USS Kearsarge i jeres system, så finder du intet. Jamen, det er ikke sådan...
Jeg fandt ikke noget, der jeg søgte på det, men Okay. det Må jeg det bede om en liste? tilbyder. Ja, må jeg bede om en aktliste, hvor jeg kan se akterne, hvor i USS Kearsarge eventuelt indgår i jeres ministeriums lister? Altså du ved, så en liste, så jeg kan se... Det har du sådan set allerede fået, fordi det ville have været omfattet, hvis det eksisterede af den anmodning, du har sendt her. Så den aktliste, jeg har sendt dig på den sag, Ja. det vil være det samme, du vil få udleveret, hvis du laver den anmodning. Okay, så kan jeg slå fast med 7-tommersøm, at i Statsministeriets aktsystem, der findes USS Kearsarge ikke. Ja. Sagde du ja til det? Ja. Godt. Det er baseret på den behandling, jeg har lavet i din aktindsigtssag, hvor jeg har søgt efter de ord, du har skrevet i din anmodning. Der har jeg ikke fundet noget andet end det, der er sendt her, som jo sådan set vedrører helikopter. Ja, men det er jo også derfor, det undrer mig, at der ikke skulle være noget som helst andet overhovedet på USS Kearsarge. Det er trods alt et vidne til en eksplosion og en terrorhandling, der er sket på dansk grund. Så våger I simpelthen at påstå i samtlige ministerier, at I ikke ved noget som helst overhovedet om det. Og at hvis jeg søger efter Kearsarge i jeres system... Der er ikke nogen, der ikke ved noget om det, men jeg har behandlet din aktindsigt. Jo, men prøv lige at forstå mig ret. Det vil sige, det betyder simpelthen, at i dit IT-system, hvis du søger på USS Kearsarge, så får du det her dokument her, som er fra, hvad skal man sige, FN New York, altså, du ved, Sikkerhedsrådet, der har debatteret. Der ligger simpelthen intet om, at den danske stat har spurgt amerikanerne ad, hvad de har set, og så videre, og så videre. Det har I intet om i ministeriet overhovedet. Det kan også være, det dukker op en af de andre søgninger, der er foretaget, fordi de anmodninger var lidt bredere, ikke? Bare skibet der, det var jo også helikopter. Og der står her, alle interne notater, e-mails, briefinger til statsministeren, departementschefen i perioden 20. september 31. oktober, hvor i USS Kearsarge. Ja, altså, derfor har vi også søgt efter blandt andet det, uden at finde noget. Så der, okay. Jeg prøver bare at slå fast med 7-tommersøm, at hvis jeg går dig på klingen, så kan du stille dig op med hånden på Bibelen og du ved sværge, at USS Kearsarge, det findes simpelthen ikke i vores system andet, end at det er nævnt på den her måde med en helikopter. Fordi det du har udleveret til mig, der står jo ikke USS Kearsarge nogen steder overhovedet. Der står bare helikopter. Ja, Ja. Yes. Men der står ikke engang, hvor helikopteren er fløjet fra, hvilket flådefartøj det kommer fra. Nej, men det er jo også, altså, det her, det er jo en gengivelse af noget, Rusland har anført på et møde, så vidt jeg forstår det i hvert fald. Så jeg skal ikke kunne sige om deres udlægning af sagen, om altså, hvilke ord de har brugt og sådan noget. Men det tror jeg er svar på de spørgsmål. Okay. Det må jeg nok sige, det er noget forundret over, vil jeg sige. Nu hvor jeg har dig røret... Ja, men det er jo fordi, at du ved, jeg tænker, det synes det lyder mærkeligt, men altså skriv mig med det. Jeg har fået svar på det, jeg skulle. Jeg har et andet spørgsmål til dig, for jeg har en aktindsigt liggende inde hos dig, som vi ikke har svaret på. Okay. Og jeg tænkte, det kan du vel hjælpe mig med. Det kan jeg nok godt, ja. Ja, nu skal du høre. Det er en mail. Hvis du nu får en mail, hvor jeg lige vil sige, du kan få et sagsnummer. Er det ikke bedre? Jo, sagsnummer vil være bedst. Ja. Der er et sagsnummer, der hedder 2025 bindestreg 2363. Den kan jeg godt se. Ja. Skal jeg se her. Det er... det er måske det forkerte, jeg kigger på. Den her, den ser det ud til, at jeg tror på afgørelsen. Jamen, det er den her, hvor det er, at det handler om Palantir. Ja. Og så har I udleveret dokumentation til mig omkring det her Palantir. Ja. Og det er sådan, at jeg i forvejen havde det, man kalder en aktliste over fra, hvad kalder man det, Justitsministeriet af.
Og det vil sige, at jeg ved, at der er sendt breve fra Justitsministeriet af og aktindsigter, hvor I er nævnt i over Justitsministeriet. Men når jeg beder jer om at udlevere en liste, så mangler de. Og så har jeg spurgt ad, hvordan kan det være? Jeg kan jo se, det er her. Hvorfor, altså du ved, det bør da være nemt at finde. Og så får jeg bare ikke noget svar fra jer. Så jeg har simpelthen skrevet til jer i første omgang, jeg beder om aktindsigt i sådan, så får jeg et svar fra jer. Da jeg modtager det svar, så tænker jeg, undskyld mig, men det her det er på 8 sider eller sådan et eller andet. Den anden, du ved, og med 10 akter eller sådan noget den stil. Og det jeg har over for Justitsministeriet af, det er med 800 sider. Eller undskyld, på 800 akter. Og jeg kan se, en del af de akter derovre fra er gået til jer. Og når jeg så kan se, at de ikke eksisterer i det, I har udleveret til mig, så begynder jeg jo at tænke, at der har været lidt tjusk med det, I har udleveret til mig. Ja, det skal jeg ikke kunne sige, om der har været. Det er ikke mig, der har behandlet den sag. Nej, men det kunne jeg godt tænke mig, for jeg har faktisk spurgt... Ja, det har jeg gjort, for jeg har faktisk spurgt ad og sagt, hey, du ved, hvad sker der her? Altså, jeg kan jo se, der mangler sådan og sådan. Men der har I bare valgt ikke at svare mig overhovedet. Jeg prøver lige at følge op med sagsbehandleren. Ja, det er jo ikke godt det, fordi at, det er noget tid siden, og det kan jo være, at vedkommende bare har glemt det, eller... Men jeg synes, at... Jeg synes, det er lidt underligt, at jeg kan finde dokumenter, som jeg ved, I har liggende over fra Justitsministeriet af. Men når I så udleverer til mig, så har I ikke noget. Og jeg vil også sige, altså, at påstå, at... hvad hedder det? Alle dokumenter fra Palantir er udleveret den der liste, I har lavet til mig. Altså, det er simpelthen... det er nonsens. Det er jo nonsens. Det er store overvågningsapparat, vi har i hele landet. Og så har... i jeres ministerie noget fra 17 og noget fra 19 og ikke noget fra 21, 22, 23 og så lidt fra 24 og altså det er simpelthen jeg har lige ved at sige at det ser ud som om at man har snydt mig. Jeg har svært ved at påstå andet fordi eller forstå andet ud af det. Det giver jo simpelthen ikke nogen mening. Altså det her det er hele vores overvågningssystem i Danmark og så påstår man at det har man lige du ved, 8 akter på over i Statsministeriet. Og jeg kan se over i Justitsministeriet, hvor den store liste kommer fra, der ligger 841. Og det er helt tilbage i 21. Jeg kender ikke sagen, som sagt, så jeg kan ikke rigtig kommentere det. Nej, men så vil jeg gerne bede om, nu når jeg har dig røret, så vil jeg gerne bede om, at de laver en liste til mig over Palantir. Undskyld? Jeg skal nok følge op på den mail, du har sendt. Ja, du må meget gerne give mig den liste over det Palantir, jeg har bedt om. Sådan så jeg får det rigtige materiale, og ikke... taler vi. Ja, altid. Ved du hvad? Så har jeg sgu kun at sige tusind tak for hjælpen. Jamen, tak. Ja, jeg kommer måske... Jeg undrer mig jo så stadigvæk lidt over det der cursor, det må jeg sige. Det stikker lidt i mig, at man simpelthen ikke har det nævnt nogen steder. Det tyder jo på, at der så ikke er nogen som helst, der har spurgt vidner om, hvad der skete i området. Og det tegner jo altså for mig et billede af enten af dårlig, hvad kalder man det, efterforskning. Nu er den jo afsluttet efterforskningen. Eller også så tyder det på, at man måske faktisk slet ikke har lyst til at have haft efterforsket det, når man ikke har spurgt vidner i området. Altså, det er virkelig mærkeligt for mig. Det må jeg sige. Det er virkelig underligt, at vi ikke har noget på en flådeenhed, der er ligget i området. Andet end at du har noget, der er nævnt med en helikopter, som russerne påstår. Men man kunne se den på Flight Radar, så den har sit transponder tæt. Og det er derfor, jeg ved, at den har været i området. Så der er jo data på, at den har flået rundt. Så prøv lige at, altså, nu hvor du alligevel er i gang med at lede efter den anden dokumentation. Hvis du lige skulle falde over USS Cursor til jeres system, så må du meget gerne smide den med også. Men jeg vil meget gerne høre fra dig omkring det der Palantir, fordi det er... Det er godt. Jeg vender tilbage. Altid. Vil du have mit nummer, eller sender du på mail? Du må selvfølgelig gerne. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Har du sendt telefonnummer i mail? Skal jeg lige bede om det her? Det tror jeg ikke, jeg har. Ved du hvad, det får du lige af mig. Okay, tak. Godt, det er noteret. Super, altid. Jamen, ha' det godt. Tak. Hej. Hej.